Hej alle sammen, og velkommen til noget mere Minecraft inden for en ny server, som vi lige skal vise frem. Og vi er i dag sammen med Mathias og Mads. Jo. Og så Mads er bare helt stille. Og så er der også nogen hernede. Og jeg har fået... Kan I se, så har jeg fået YouTuber. Som I kan se, har jeg både admin og YouTuber. Husk at sige tak for dine 50 subs. Ja, det. Og så har jeg fået Fly herinde. Fordi det har man, når man er YouTuber. Så vi vil bare lige vise serveren frem. Vi starter her, inde i spawn. Så kan man hoppe ud der, og så laver jeg lige noget solsale og netherrack og sådan noget. Sande, prøv at komme. Hernede, der kan du flyve ned. Eller hoppe ned. Det vidste jeg faktisk ikke engang. Kan I åbne mindre testedringe? Ej, ikke alle. Nå, lad os komme op igen. Hvordan kommer I man så op herfra? Det var bare. Det er derfor, man. Og så har vi sådan en tårn her. Ej, jeg brænder nu. Noget is. Og det er derfor, jeg lige er et guard. en masse bjerg her. Så serveren den er sådan okay stor. Der kan være 100 på i gang, og lige nu er vi 8 på. Så er Yoda Illuminati? Ja. Er Yoda Illuminati egentlig? Det burde han da ikke gøre. Det skal være mærkeligt, hvis han er. Det bliver på det danske flag her. Og IP'en kommer selvfølgelig til at være i beskrivelsen. Det er helt op, så vi kan se, hvad der er oppe fra her. Jeg ser det er sådan rimelig fucking stort. Den er det nogle gange mega sjovt bare at stå her og så skyde ned. Jeg kan bare hoppe ned der, og så... Jeg ved ikke godt, at serveren egentlig også snart åbner. Så, yes, det er bare lidt det. Inden for den her server. Tak fordi I så med. Og meget peace.